David, vi fik en fremragende start på gruppespillet sidste søndag med sejren over Hobro. Nu gælder det nærmeste forfølger i Silkeborg hjemme i Sears Park. Hvordan sørger vi for, at vi ligesom tager den gejst med videre ind i kampen mod Silkeborg? Ja, gejsten, den skal vi nok have med. Vi skal sørge for, at vi får lidt mere kvalitet i nogle dele af vores spil, og så den samme moral og den samme gode, synes jeg, holdindsats igennem hele kampen. Og så var en af de kampe, hvor vi blev bedre igennem kampen, synes jeg. Det var også meget godt at se, at vi ikke nødvendigvis er afhængige af, at vi starter som lyn og torden, som vi eksempelvis gjorde i OB og har gjort tidligere også i foråret. Så synes jeg, at den bedste part af kampen, det var den sidste halvdel for os den her gang. Og det var også meget godt at se, og det er også noget positivt. Bundo, against Hobro, you came in and made a great impact with a pass to penalty and assist to Sanders' last goal. How important was it for you to come in and perform like that? It was really important. We were drawing and we needed to do something, and luckily I came on and like you said, I got two assists and I was really happy. And we got the 3 points, so it was very important. Sunday we play against Silkeborg in Sears Park. Last time you played there, you scored two great goals. How do you remember that game? Two goals, I remember it very well because it's not very long ago, and we have to play them again. I think we're in a good position now. We're in good form, and hopefully we can take what we did in the Hobro's game, and then we take it into the game and hopefully get a victory. Mod Hobro rystede du posen lidt med hensyn til nye spillere i startopstillingen. Hvad har du i ærmet til den kamp her? Jamen, jeg har noget i ærmet, så hvad det bliver, det må vi se, når det bliver søndag, men vi kigger altid på vores modstandere og prøver at bruge de spillere, vi har i truppen, der kan gøre ondt på dem. Det har været lidt af nøglen også her i foråret. Vi kan sætte os selv i en rigtig god position i gruppen med et godt resultat på søndag. Hvor vigtigt anser du ind i kampen? Nå, men altså, vi ved selv, hvor vigtig hver enkelt kamp er. Det er vigtigheden af kampen, der kan vi ikke... det er klart, at det er super vigtige kampe. Omvendt så er vi også i en situation, vi møder Silkeborg, som har gode minder fra et nedrykningsspil mod AGF, hvor de kørte os over sidst, de var her. Så det er sidste års nedrykningsspil. Så de kommer jo også med noget selvtillid, og de har lige vundet i pokalturneringen. Og kampen for dem er jo også en nøgle ind i resten af det her nedrykningsspil. Så det er, som alle hold i Superligaen, så har Silkeborg også nogle styrker. Jeg synes, de er et godt hold, måske et lidt bedre sådan hold uden Robert Skov. Og så mangler de måske lidt af hans spidskompetencer, men selve holdet har faktisk et rigtig godt udtryk nu, og jeg ved, at de har en dygtig træner, som også prøver at gøre de samme ting, som jeg gør, og prøver at gøre klar til sin modstander, så det bliver en god kamp. Yeah, what are your expectations for Sunday's game? I think we're gonna give it our all, and we're gonna try and win, obviously, because we're in a very important stage of the season, and we gotta try and win all of these games. And you know, the games, they come ticking fast now, so yeah, we gotta give everything and try and get 3 points again. And looking forward to see all the fans. Yeah. They were very good in Hobro, actually. So with them being behind us, I think it'd be really good for us. Vores opbakning, vi har haft igennem hele det her forår, mener jeg, er en af succesfaktorerne til, at holdet har præsteret godt. Vi har de stærkeste fans, og vi er og den hjemmebane, vi har nu, skal vi er det også vores opgave nu at gå ud og give dem en god oplevelse på hjemmebane. Og det glæder vi os til, og vi håber selvfølgelig alle sammen på, at vi kan få så mange som muligt ned og støtte os på Sears Park på søndag.